Hej alle sammen og velkommen til vloggen med dag 20. Så i dag er det onsdag, og altså jeg kan ikke komme over, at der kun er 4 dage tilbage af vlogmas. Jeg synes, det er så mærkeligt og så sørgeligt, fordi jeg synes, at den her sådan her måned, hvor jeg har vlogget, har været så skønt, og jeg har virkelig elsket det. Og jeg tror faktisk også, at I har elsket det. Jeg har i hvert fald en idé om, at I virkelig godt har kunne lide det, og jeg har i hvert fald også virkelig godt kunne lide det. Så en ting er sikkert, det er, at jeg kommer til at vlogge rigtig meget i fremtiden. I hvert fald sådan resten af det her år. Jeg kan ikke love, hvor meget jeg kommer til at vlogge næste år, fordi der sker på gymnasiet og sådan noget. Selvfølgelig vil jeg gerne vlogge i weekender og sådan noget. Men i hverdag kommer det højst sandsynligt ikke til at ske. Men jeg er lige vågnet, klokken er sådan nok 11:30 eller sådan noget. Jeg skal ned og have noget morgenmad. Og så ud over det noget sindssygt. I går der bestilte jeg jo noget tøj. Og jeg har fået en besked på min telefon om, at min pakke kommer i dag. Altså what the fuck. Og det var bare sådan en helt normal levering. Gratis levering. Og det der, og det er sådan ret vildt, synes jeg. Hvis den allerede skulle komme i dag. Og den skulle komme til døren og sådan noget. Så det bliver fucking lækkert. Så ja, jeg håber bare det er rigtigt. Derudover er planerne for i dag, at jeg skal være sammen med min veninde Karen. Og så skal vi hjem til min mor og morfar og spise sådan stort set hele familien. Hvor vi så laver sådan noget konfekt og sådan noget. Det er sådan en tradition, vi altid gør inden jul. Og så spiser vi det der konfekt juleaften. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Okay, så nu er jeg lige taget makeup på og taget tøj på. Og jeg kan lige hurtigt vise jer mit outfit. Jeg har den her sådan orange-gule-agtige trøje på for noget, der hedder Buttergoods, som jeg har fået sponsoreret af Junkyard. Og så har jeg de her bukser på for Sarah. Og så har jeg egentlig bare den her taske på for Carhartt. Og det jeg skal nu, er at jeg bare skal ned og se noget Netflix, tror jeg, i stuen. Og så skal jeg hænge de her julekugler op på juletræet, fordi dem havde jeg over på efterskolen, og nu kan de lige så godt hænge herhjemme, fordi at der skal ikke være mere julepynt over på efterskolen. Og så sådan om en times tid eller sådan noget, så skal jeg hjem til Karen, men jeg håber virkelig, at min pakke når at komme inden da. Altså, der er jo ikke nogen plads på det her juletræ. Og den sidste, den kan hænge her. Okay, mega mystisk. Jeg har bestilt 2 par bukser og en t-shirt, så det vil sige 3 ting. Og jeg har fået sådan en her lille bitte pakke. Så ærligt talt, så tror jeg, at de har glemt at sende mig nogle af tingene. Så nu må vi lige åbne og se. Men det virker bare virkelig mærkeligt det her, og jeg er fucking nederen over det. Oh my fucking god, jeg har lige åbnet den. Og jeg kan ikke vise jer, hvad det er, fordi det er lige gået op for mig, at det er en julegave. Det er ikke til mig selv, den der pakke. Det der er også fra Zalando. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Det, jeg har bestilt, det fra Asos. Oh my god, fuck, hvor blev jeg bange. Men det er i hvert fald en julegave. Jeg kan desværre ikke vise jer den. Men jeg håber bare, at min pakke fra Asos stadig kommer. Nu er jeg på vej hjem til Karen. Ej, fuck! Du er med, Jonas? Ja. Den tid. Ej, det er lang tid siden. Hej, Rita! Nu har vi lavet konfekt. Du skal lige tage tuten ind i håret. Han er da nuttet. Ja. Du er lige dronning. En jordbær. Det er fint. Jordbær. En jordbær. Min er kylling. Hvordan? Okay, så det jeg lige har lavet er, at jeg har rykket min avocadoplante fra ned i stuen af og op på mit værelse. Og det er sådan set fordi, at jeg tror, at den er ved at blive syg. Eller i hvert fald sådan, den har det ikke særlig godt, og det er super, super nederen. Det der er sket er, at den er begyndt at få sådan nogle her brune pletter på bladene. Og de er også begyndt at falde af. Og det er så forfærdeligt, altså. Og det er ikke bare et blad, altså det er stort set alle bladene. Sådan i hvert fald dem, der hænger nederst også herovre og sådan, altså. Også sådan det store blad, der er her. Det er kun lige oppe i toppen. For eksempel heroppe, der er den jo helt fin. Og man kan virkelig se, at altså, der er nye spirer og nye flotte blade heroppe. Men det er bare som om, at den begynder at dø nedefra. Og det er jo sindssygt nederen. Altså det gider jeg jo virkelig ikke have, at den gør. Og mig og min mor, vi har snakket sådan lidt om, hvilke årsager det her kan være. Og vi har snakket om, at det er fordi, vi har en brændeovn nede i stuen. Og måske, at planten ikke så godt kan lide den der virkelig sådan voldsom varme i forhold til, hvad den plejer. Og så snakker vi måske også om, at det måske kun noget med lyset at gøre. Vi ret tit har vores sådan gardin ned, og heroppe på mit værelse, der har jeg sådan et stort vindue her.
Og det er sådan stort set aldrig sådan slået ned med gardinet. Så det er måske også meget godt, at den kan stå her ved siden af min seng. Og ellers så er der egentlig ikke rigtig sådan der så mange andre årsager til, hvad der kan være galt. Så jeg håber virkelig, at det kan hjælpe, at den sådan kommer herop i sådan nogenlunde stabil temperatur, eller hvad man kan sige. Jeg håber i hvert fald ikke, at den dør, fordi det vil jeg virkelig blive ked af det over. Jeg tror, jeg har arbejdet på den her avocadoplante i hvad, sådan 2-3 år, måske 2 år nu eller sådan noget. Men det er helt sindssygt, så stor den også er blevet. Den er jo været en meter eller sådan noget, hvis ikke mere. Men hvis I ikke har set mine avocado-videoer før, hvor jeg sådan viser jer, hvordan man laver sin egen avocado og sådan noget, så vil jeg linke en playlist op i infokastene, sådan så I kan se, hvordan man gør, hvis I kunne være nysgerrige omkring, hvordan man ligesom laver det her, fordi at det er faktisk en kæmpe hobby af min, sådan der, at lave avocadoplanter. Jeg ved ikke, det er sådan, okay, så kæmpe er den heller ikke, men jeg synes bare, det er fucking grineren. Og jeg er faktisk allerede i gang med at lave en backup, hvis den der skulle dø, så er jeg i gang med at lave en avocadoplante nummer 2, fordi at jeg kan ikke overskue, hvis den der skulle dø, så jeg bliver nødt til at have en backup. Men altså, den er rigtig, rigtig flot op i toppen. Det er bare nede i bunden, at den er ærgerlig, så jeg håber, at det går godt med den. Jeg husker også at give den gødning, og jeg husker at vande den, og sådan, så det er ikke, fordi der er noget galt med den. Og min mor husker at vande den og give den gødning, når jeg er på efterskole og sådan noget. Så den burde egentlig have det helt fint. Men ja, det var egentlig alt for den her vlog. Jeg håber virkelig, I nød den. Husk at give den et like, hvis I kunne lide den, og se med i morgens afsnit af Vlogmas. Og så er der egentlig ikke så meget andet at sige, end at vi forhåbentlig ses meget snart igen. Hej hej!